Her på Event træner vi rigtig meget, og eleverne de er indstillet på, at når de kommer her på skolen, så skal de træne rigtig meget. Derfor har vi også et ansvar over for eleverne, at de lærer at træne rigtigt. De skal både lære, hvad betydningen er af at hvile sig, og at spise rigtigt, og at træne rigtigt. Når eleverne kommer på skolen, så starter vi med at screene dem. Vi screener dem både for de tidligere skader, de har haft, fordi de tidligere skader, de fortæller os om, hvad de er i risiko for at få en gang til. Og så screener vi dem med nogle fysiske tests, både nogle kvalitative tests og nogle kvantitative tests, som fortæller os om, hvor eleverne de er henne her og nu. De tests de lægger grunden for deres træningsplanlægning. Det er en planlægning, der både foregår i klasselokalet, og det foregår i styrkelokalet. Eleverne skal simpelthen lære at tage vare på sig selv. Den her årsplan, det er jo ikke et mål om at blive en superstjerne efter et år. Men årsplanen, den skal de lære at tage med sig herfra, sådan at de kan blive gode basketspillere om 10 år. Det er vigtigt, at eleverne forstår, at de skal ikke toppe, når de er 16 eller 17, men at de faktisk skal toppe, når de er 24, 25, 26 år.